er vi slet ikke bange. Et digt af Kenneth Anne Christensen, skrevet i januar 2019. Onsdag morgen kl. 01:58. Digteren holdes vågen af fake news og poesi. Gamle digte imellem hænderne og tænker lidt på kærlighed og arbejdet, der venter. Hvad med kejserens nye kælder og kommunekaffe, sort som de dybeste søer, med ubådsbesætninger på verdensrekordjagt. Længere, dybere og hurtigere. Vi skal fremad. Fremskridt, udvikling, økonomi, teknologi. Det som der søges, men også frygtes. Fremtiden ser mørkdyster ud. Flere børn sættes i verden. Mere død sat i gang. Hvem tænker på børnene? Nogle har lykkeligt glemt fremtiden i babymos. Men andre husker på de kommende forbrugere og bygger kister og urner efter særmål og med muligheder for særlige dekorationer og unikke farver og døde symboler. Er vi slet ikke bange?